Eller var det bare fucking kæmpe... Det var sådan 8 et eller andet, eller 7,8 eller sådan noget. Det skulle være rimelig højt. Og det er ude af 10 eller et eller andet, ikke? Jo. Og så tænk på bygningerne, måske de ikke lige er så gode, du ved. Ja, det er klart. Ja, det... De falder bare... Kan ikke det der, når man er i udlandet, og man kører igennem sådan fra... fra lufthavnen ud til der, hvor man skal være. Man ser bare halvfærdige bygninger, der bare står kæmpe mansier, der bare står halvfærdigt. De bliver aldrig nogensinde lavet. De er lavet lort. Ellers har de ikke råd til det. Ja. Ja, det er sådan noget. Jeg kommer fra gaden, Næs. Det bliver up season.